sprinkle over. Ja, det var den tur. Så godt, de stille sig herovre på i stedet for. Er bare ned i hjælpen, eller hvad? Kom Daniel, du skal følge med ham! Åh, det der! Jeg undskylder, Mia! Det er okay, det der! Åh, det er det! Hvad nu? Det er vigtigt, at I vender om med det samme og holder pres på! Okay. Lækkert, Frederik! Udmærket, Frederik! Magnus! Jeg mangler der en mand på, hvor I henvender! Og videre! Du skal løbe, Frederik! Ej. Kom, Tobias! Kom, Mia! Nu er det Tobias. I skal så tæt herpå og nede i forsvaret. Miral M. Samuel. Godt, Mikkel. Godt, Miral M. Klar igen, Daniel. Wow. Kom Daniel, du lægger den ind. Ja, den er god den der. Så er det hjem. Godt, vi har dem. Sådan. Sådan. Godt, Patrick. Spil jer ud af det. Godt, Daniel! Der er en lille ryg, der er en lille ryg! Ah, Kasper, tag den med! Godt, Daniel! Mere energi, mere energi, Kasper! Godt, Kasper! Yes! Igen! Igen! Amir! Kom nu i gang! Ind i banen, ind i banen! Det er udmærket! Ja, jeg er ikke så god på den midtbanen. Jo, det er det. Jeg ved, hvor du er sjovt. Snak nu sammen! Ja, rolig Miralem, vi har lige snakket om det, du har tid til at tage den til ro. Godt, Fransen. Er I to klar? Ja. Er du klar igen, Frederik? Ja. Og så igen, Fransen. Mikkel op til ham. Yes. Tryk den. Godt, Miralem. Det er rigtigt.
Og Samuel, kom markering på plads! Omkast igen, dog. Vi skal have tempo, vi skal have tempo, Amir! Ja, gør det nu sikkert! Fortsæt den, fortsæt det! Og passe Kasper! Prikke, prikke! Sådan! Udmærket, Mikkel. Bare tæt, Mikkel. Det er fint nok. Bare det der nede med. Ja, Kasper, tag den til dig. Jeg fik den lige vel. Afslutning, afslutning! Sådan! Sådan, Mia! Han er 15 år, han er godt god, han er det helt vildt. 15 år for deres hold. Ja, kommer! Jeg synes, at vi har gjort det godt. Mm. Jeg synes, det går.